3. Du er klar? Yes! Jeg har virkelig trænet op til det her. Og jeg vil bare lige sige, det er virkelig en ære at træne under dig. Altså, alle på organisationen, der taler de om meget højt om dig. Legenderne, myterne, er det alt sammen sandt? Ja. De siger, du aldrig nogensinde er kommet til skade. Jeg er aldrig kommet til skade. Er du aldrig kommet til skade? Ingenting. Jeg er ikke blevet skudt, jeg er ikke blevet slået. Jeg er ikke faldet, jeg er ikke vrikket om på foden. Forkølelse? Jeg har ikke haft snotnæse, blodnæse. Jeg har ikke haft en rift, røde øjne, fnat, fodsvamp, armsved eller en blå negl. Det er måske lidt svært at tro på. Prøv at slå mig. Skal jeg slå dig? Prøv at slå mig. Kom. Jeg sagde slå, ikke spark, okay? Undskyld. Yes, undskyld. Slå mig igen. Satan! Tag din kniv. Min kniv? Det er jo ikke en kniv. Det er den kniv, jeg har taget med. Ja, det kan jeg godt se, men det er jo ikke en kniv. Du fortalte mig, at jeg skulle tage en kniv med. Jamen, så stik mig. Skal jeg stikke dig? Stik mig. Stik dig? Stik mig. En del af træningen er også, at du lærer at lappe dig selv op, hvis det er, du er blevet skadet. Ja. Det er første gang, det er sket for mig. Mhm. Hvordan vil du bruge den her som våben? Kom så, til en kreativt. Jeg skal være kreativ med det våben. Giv så, kreativt. Satan! Er du klar på en opgave? Ja. Hold op. Det behøver jeg ikke. Vi har et hit i aften. Dabei. Men jeg kan ikke tilbyde dig penge. Jeg kan ikke få nogle penge for det? Men jeg skal på pension. Og det er dit første hit, der plejer man ikke at få penge. Okay. 18:45. Jeg sender en pdf med nærmere instruktioner og location. Ja, så skal vi bare vente. Hey. Du skal være klar. Ja. Mester? Mester? Mester, hvor? Mestermålet er her. Dammit. Mestermålet er her.